YouTube Pat Power her, og jeg vil vise jer, hvordan man laver en kaktusfabrik. I skal bruge en helt tilfældig blok, kaktus, vand og sand. Og jeg begyndte lidt på den lige her for, ja. Men den her, den skal være 9 i længde, sådan der, og så det. Den skal være 9 lang. Det som vi så gør her, det er at sætte sand hver anden blok. Det gør jeg da lige. Og så skal vi simpelthen bare gøre det på alle andre, sådan her henad. Ja, så. Lige gøre det en gang til. Og man kan bare gøre det så langt den vil. Så det er jo fedt. Så det er jo fedt. Og så gør vi bare sådan her. Så. Og det gør vi helt ned til den anden ende, hvor vi nu vil have, den skal stoppe. Så. Nu har vi fået gjort det. Og det næste vi så skal gøre, det er vi lige sætter en blok her ved siden af noget sand, og så en op igen. Sådan her. Og nu kommer der altså noget, som der godt kan tage en del tid, hvis jeg gør sådan her over det hele. Altså sådan set, det kommer til at sidde sådan der ved siden af det der. Så ja, det gør jeg lige hurtigt dernede af. Og ja. Så det lækker. Det lakker hakker. Nå, men så har jeg fået sat alt det der. Sådan der. Nu har jeg fået sat alle dem her. Så nu skal vi bare sætte kaktusser. Altså sådan her, ikke? Op på alt det der sand. Så ja, det gør jeg lige. Sådan der, så fik jeg lige sat noget kaktus. Og så kan jeg godt se her, at vi skal lave den her 2 højre. Så det må vi jo lige gøre. Og ja, jeg har den der mod, som hedder Single Player Commands. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg ikke bruger den lige nu. Men jeg lader bare være. Og I må meget gerne subscribe og like og alt det der. Og jeg kunne blive mega glad, hvis der var I delte den her video med jeres venner for eksempel. Det kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig. Okay, det næste vi gør, det er at gøre sådan her. Henad her. Det er sådan der. Okay, det kan godt være, at den lige skal være 2 højere, men det gør jeg bagefter så. Så sætter vi noget vand hen sådan der. Lad den gå ned igen. Fordi, ja, prøv at se, nu kan den jo ikke komme længere igen. Så hvis vi går sådan her, ned under blokken, så kan den begynde at gå 9 igen. Henad. Og så stopper den igen. Og man skulle hen til bedrock. Det er ikke helt. Nå. Men ja, så stopper den her. Og så når kaktusen er færdig med at vokse og alt det der, så rører de derned i vandet, triller herned, og så bliver, ja, så rører de herhen, og så kan du komme gående. Ej, dejlig kaktus. Men det er simpelthen bare, hvordan du bygger en kaktusfabrik. Nu kan jeg lige gøre sådan her. La. Man kan altid lave flere detaljer på den, hvis man godt ved det. Og der er sikkert også mange andre måder, man kan lave det her på. Men jeg har bare taget den her metode. Ja. Så har vi fået lavet det. Okay, det kan godt være, at den lige skal være lidt højere alligevel.
Så har jeg fået lavet min kaktusfabrik her. Og når de der kaktusser så vokser, så bliver det ødelagt af den her blok. Så rører der en lille dejlig kaktus derned. Så der så rører derned, og bliver transporteret hen. Men der er faktisk lige noget, jeg skal se her, fordi jeg er lidt usikker på det. Godt. Py. Så skete ikke noget. Eller hvad? Nu kan vi lige se her. Den går derned og bliver lidt forsinket, hvis man kan sige det sådan. Og den kører lige så stille og roligt henad igen. Og så havner alle tingene hernede. Min kaktus kom der. Nå, så kom der ikke rigtig mere. Der må vi lige vente lidt. Men det er bare sådan, som man bygger den her kaktusfabrik. Og husk at subscribe for nye videoer og alt det der. Og del med jeres venner og like og alt det der. Det kunne være super fedt. Og hej YouTube. If you work, help us save